Halløj alle sammen. Christian fra Damission.dk her. Og DC Standalone er kommet ud. Endelig. Det er vi nogen, der virkelig har ventet lang tid på. Den kom ud her i dag mandag den 16. december. Og det er awesome. Man kan gå ind og vælge characters og sådan noget. Og så kan man bare gå ind og spille. Og det har jeg så tænkt mig at vise jer noget fra nu. Vi ses. Man kan købe det på Steam lige nu for 24 euro, så det er sådan halvdyrt. Nej, jeg er fuld. Har han slet ikke ramt dig? Nej. Og han bløder bare vildt meget. Fuck, hvor fedt, man kan slå hinanden i stykker med alle mulige forskellige ting. Oh, unconscious. Er han det? Ja. Slå dig bare videre på mig. Bare sådan, oh, unconscious. Så lad mig smadre ham. Tag hans batteri. Jeg går bare, oh, unconscious, så hører han bare. Så hører han bare. Oh, ja. First kill, Daisy standard on. Har du lommelygt tændt? Ja, jeg ser dig. Ja. Ja. Kom over mod dig. Jeg ændrer bare lige tilbage til 1080p igen. Jeg kan ikke klare at se på de der, det er så pixeleret. Man kan bare ikke se en skid, når man løber her om natten. What? Jeg er på vej op. Jeg leger altså lige lidt med min Ja. Dale, der er langt op her. Er du helt oppe på toppen? Ja. Det var fordi jeg kom til at sætte den, så mit spil, det skulle være 150% af hvad user interfacen er. Jeg kan ikke høre dig, jeg kan høre dig, men jeg kan ikke se det lige nu. Sådan jeg løber lige foran dig. Og du har en backpack, ja? Ja. Du siger bare til, hvis du har brug for en eller anden. Fuck, du badass. Bye, have a great time. Ah, du skal ikke skubbe til mig. Fucking psychopath, man. Jeg har lige set mit parkour. Parkour. Kom nu, hop. Jump like a bunny. Prøv at se mig. Hey, hvordan har du fundet sådan en der? Åh, hvor er det OP, mand. Undskyld, men hvor er du død? Hvad? Og du render rundt med sådan en syge ting, jo? Ja, den her den slung zombie ned på to slag. Holy shit, mand. Det er ret imponerende. Det er sådan en pipe wrench. Ja. Ja. Vi prøver at se, om vi kan finde nogen nak, eller? Ja, kom. Lad os kravle ned herovre. Er der nogen våben derovre? Jeg ved ikke. Parkour! Nå. Det eneste parkour, jeg laver, det er, at jeg løber ind i luftepæle. Det er altså også noget vildt parkour. Ja. Nå, der er en zombie. Der er en zombie. De lægger ikke mærke til en skid her om natten, jo. Og de står bare stille. Jeg har fundet en sådan wrench til dig, hvis du vil have den. En hvad? Sådan en pipe wrench.
Nå, nej, jeg tror... Jeg ved ikke, er øksen ikke bedre? Jeg ved det ikke. Nej, jeg kan godt lide øksen, jeg beholder øksen. Jeg har fundet et, third... third round C-Mac. Wow, jeg ser en anden, der bliver ved med at falde ned igennem jorden her. What the fuck? Det er ikke underligt. En lille smule creepy. Hvorfor ligger den? Min flashlight, den ligger på jorden. Har du smidt den ned på jorden? Apparently. Ja. Jeg tror, det er en zombie, der er inde i bygningen. Åh, hej zombie. Var det dig, der drak noget? Nej. I'm extremely hungry. Jeg har lige spist det. Det er ikke noget. Er der dig her? Jeg står inde i en hangar. Er det dig? Jeg står inde i en hangar. Der er en mand her. Skal jeg smadre ham? Hello, dude. Øksemorderen. Du kan komme og bash ham bagfra. Ja, hvor er han? Han er inde den der, hvis... Derovre. Ja, jeg ser jer. Hvor er du? Jeg kommer over mod den. Er det dig, det der? Ja, det er mig, det er mig. Er han derinde? Ja. Jeg ved ikke lige, om han gik om på, eller hvad han gjorde. Jo, han gik om på. Hvad har han? Han har en fucking M4. Har han en M4? Mm. Jeg ved ikke, skal vi prøve at nakke ham? Ja. Jeg kan bare ikke se en skid. Der kommer ned nu? Nej, det har man ikke. Nej. Der kom. Jeg er død. Fuck, hva? Bare... Skøren der!